E-platformen har en indbygget beskedfunktion, som kan være et rigtig godt værktøj til kommunikation med de studerende eller dine kolleger. I denne video vil du lære, hvordan du kan sende og modtage beskeder i Moodle. Der er forskellige måder at komme ind til sin indbakke på. Du kan gøre som mig og tilføje en særlig blog, hvilket vi også så i en tidligere video. Du kan også gå ind under min profil og vælge beskeder der. Som du kan se, har jeg fået en besked fra en af mine studerende. Jeg klikker på den for at se den, og jeg besvarer den ved at skrive i feltet nedenunder og klikke Send besked. Du kan også søge efter personer og beskeder i søgefeltet. Indtast navnet på vedkommende og tryk på Søg. Her fandt jeg den studerende, jeg søgte. Hvis jeg klikker på plusknappen, bliver den studerende tilføjet til mine kontakter. Klikker jeg på hans navn, kan jeg sende beskeder til ham. Du kan ændre indstillingerne for, hvordan du modtager og sender beskeder på platformen. Det gør du ved at finde bloggen Indstillinger, Personlig profil og dernæst Beskedsystem. Det fører dig til en side, hvor du kan regulere indstillingerne for alle beskeder, du får i Moodle. De to første handler om de personlige beskeder mellem brugerne. Du kan vælge mellem at få pop-ups fra nederste højre hjørne eller få en mail, når du modtager en besked. Du kan naturligvis vælge begge muligheder til eller fravælge dem. Jeg vil anbefale at slå alle til. Jeg vil gerne modtage en mail, selvom jeg er online. På den måde kan jeg sikre mig, at jeg vender tilbage til vedkommende på et senere tidspunkt, hvis jeg er i færd med noget andet arbejde på Moodle og ikke har tid til at se mine beskeder, når pop-up viser sig.